Jeg håber ikke, hun hører det her. Morsdag er lige rundt om hjørnet, og Nordcopenhagen, de er populære for det her med, at de kan indgravere i smykker, og det er jo fuldstændig genialt. De har altså også lavet her til morsdag. Så I kan lige få lidt gaveinspiration, og så kan I lige se her, hvad min søskende og jeg vil give til vores mor. De første 2 ting er altså de her armbånd, og jeg ved, hun kommer til at elske dem. Der har min søskende og jeg altså indgraveret tak for dig. I den her, vi elsker dig. Derudover så forkæler vi hende altså med de her smukke øreringe. Og dem ved jeg, hun bliver fuldstændig vild med, for hun elsker perler. Giver vi hende altså de her hoops. Hun har aldrig rigtig gået med hoops, men jeg føler, at de her, de vil være lige hende. Så har vi altså også valgt det her smykke, hvor der står, jeg elsker dig. Det smarte ved den her er jo, at du kan vende hjertet på den ene side og på den anden side. Uanset om du vil have skriften ud af til, eller du gerne vil holde det tæt på hjertet, du kan gøre lige, hvad du vil. En anden halskæde, jeg ved, hun bliver fuldstændig endevild med. Hun har faktisk også et armbånd, der passer til det her mønster. Så har vi til sidst, men ikke mindst, endnu et alt for cute halskæde. Det er altså mig og min søskens morsdagsgaver i år. Hvis I ikke ved, hvad I skal give til jeres mor, så tror jeg godt, jeg ved, hvad jeg kan give hende. Er smykker ikke altid bare en sikker vinder? Derudover er små sætninger også en gave i sig selv. Her får du altså 2 i 1. Jeg kan ikke vente med at give hende dem her.